Ja. Du og Børge. Den bliver gårdere og gårdere. Skægget går jo helt ned til gulvet. Ja, hvis du altså kan bruge mig. Det var måske ikke så tosset. Vil du virkelig gøre det for mig, Ulla? Ja, og undskyld, men det er mig, der skal spørge. Damen er min. Du ved nok, man kan låne sin cykel ud, men ikke sin kone. Jamen, ved du hvad, det kan da ikke nytte at Børge kommer med din cykel til personalefesten. Jamen altså, tænk, hvis folk fik at vide, at jeg låner min kone ud. Sikket render vil blive. For himlen skyld, ikke et ord til nogen. Nej, hvor er det dejligt. Tænk, jeg er to mænd. Jeg har altid drømt om at blive bigamist. Ja, altså, hvis du ikke har noget imod det, Torben. Hvad gør man ikke for en ven? Værsgo, lån min kone. Men husk, det lånte bedes leveret tilbage i samme stand. Sunds kone. Jeg tipper det en gang cigar på fladefusser. Nej, jeg tror, det er en lille prop, du. En af dem, der er højst, når de ligger nede. Sande lykkelig giftet fra morgenen endnu. Bliver min om. Må jeg også have lov til at ønske tillykke. Selvom du rigtig nok nærede mig forleden, da Sande skulle finde dig en kone. Ramle. En lille varsel om snarlig varsel. Tak. Og også en tak fra min kone, som glæder sig uhyre til at gøre deres bekendtskab personale middag.